den er god nok. Ja, det passer med en meter, det der. Ja, 5 cm, tror jeg. Det værste er, at floden kommer stadigvæk op, så der er langt der. Hvornår kommer der vand ind i kabinen? Og det kommer der. Det kommer nu. Der kommer vand ind i kabinen nu. Det er ret nok. Får vi snart våde til her. Okay, flash. Hvor er så hjernen der? Ej, nu først bliver våde sukker. Det er du ikke støvler på. Jeg skal lige... Hold kæft, altså det vand, det skulle da pisse irriterende. Jeg er jo fandme heller ikke biler, som man skal bare gøre det. Kunne de så ikke bare lade være?